Vi skal prøve at se nærmere på en opgave omkring titrering fra eksamen i 2014. Og til opgaven, der har vi den her tekst, som fortæller, at til en titrering skal vi bestemme en eller anden stofmængde, og i den forbindelse titreres der med en opløsning på 0,1 molær saltsyre, og der er selvfølgelig en usikkerhed på koncentrationen eller størrelsen af koncentrationen. Desuden så aflæser vi byrettens indhold til 25,0 ml, og når vi når omslagspunktet, så bliver den igen aflæst til en anden volumen på 10,3 ml. Og så hver eneste gang vi aflæser den her byrette, så får vi en målusikkerhed på 0,2 ml på den. Så spørgsmålet er, hvor mange mol saltsyre er der så tilsat under den her titrering? Lad os lige prøve at skitsere, hvad der egentlig sker. Når man titrerer, så har man en burette, der indeholder det materiale, eller den væske, vi gerne vil tilsætte. I det her tilfælde er det saltsyren, der er her. Til at starte med, så aflæser man, at den indeholder 25,0 ml. Og da vi har en målusikkerhed på det, så må den være på 0,2 ml, fordi det er det, vi får oplyst i teksten. Efter vi så har titreret, jamen, så er der ikke nær så meget saltsyre tilbage i byretten, og der bliver den så, når den så ned på 10,3 ml igen plus minus 0,2 ml. Og forskellen mellem de her to, det må så være det, der ender nede i vores beholder, der bliver titreret i. Og spørgsmålet er så, hvor meget er det? Altså, hvad er volumen her? Og det kan vi så finde ved at trække de her to størrelser fra hinanden. Altså tage den her 25,0 plus minus 0,2 og så sige minus, og 10,3 plus minus også 0,2. Og hvis vi regner den her størrelse ud, jamen så har vi, hvilket volumen det er, vi har tilsat, inklusive den usikkerhed, der er på det. Og vi skal tage usikkerhederne med på hver aflæsning, fordi vi har en usikkerhed på den første, og vi har en på den næste aflæsning. Og de kan jo godt variere i hver sin retning i begge tilfælde, så vi bliver nødt til at tage dem med sådan her. Trækker vi tallene fra hinanden, jamen så får vi noget med, at der er tilsat 14,7 millimol, eller milliliter hedder det, ved at trække de to tal her fra hinanden. Og så plus minus 0,4, og det hele det er selvfølgelig i milliliter. Så det er det volumen, vi har at gøre godt med. Og så bliver der så spurgt til, hvor mange mol saltsyre bliver der tilsat under titreringen. Så for at vi kan finde ud af, hvor mange mol der er, så skal vi bruge den her formel, der hedder, at stofmængden er lig med volumen gange koncentration. Vi har lige bestemt volumen. Det var den størrelse hernede. Og så mangler vi koncentrationen, og den har vi fået opgivet i opgaven til at være 0,100 plus minus 0,005. Og det er så mol per liter. Så nu skal vi egentlig have gang i de her to størrelser sammen, altså volumen og koncentrationen, og så får vi en stofmængde i sidste ende. Så lad os få skrevet det op her. Vi har den størrelse her. Og så skal vi gange med koncentrationen herover. Og så er det ellers bare at få regnet igennem her. Det kan man gøre på lidt forskellig vis. Den formel, jeg kommer til at bruge her,
det bliver, at hvis man har to størrelser, man ganger sammen, der er usikkerheder på, som i det, jeg skriver op nu, at man har en størrelse A med en usikkerhed på plus minus delta A, gange med en størrelse B med en usikkerhed på plus minus delta B, så får vi et resultat på A gange B plus minus, og så har vi A gange B, og så har vi delta A delt med B plus, undskyld, delt med A plus delta B delt med B. Og det her kan også omskrives en lille smule, og det har jeg tænkt mig at gøre her. Fordi vi har en gange A her, og så deler med A, så vi skal egentlig bare have delta A gange med B plus, så har vi delta B gange med A. Så jeg sætte parentes omkring det her. Og den størrelse her kan vi sådan relativt let få beregnet. Så lad os prøve at se, hvordan vi kan tage værdierne her og få på plads. Vi har den størrelse her, som kan svare til vores A-værdi. Det vi havde fat i her. Så vi har 14,7, og så skal jeg gange med B. Og vores størrelse herover, som på 0,0 eller 0,100. Og så skal vi have styr på på de to andre størrelser herover. Så usikkerheden på A, det var den her 0,4. Og det skal være plus minus 0,4 gange, så er det B-værdien med heroppefra på 0,100. Og hvad mangler vi så? Så har vi delta B. Den har vi ingen farve til endnu. Det bliver lige lidt gul. Så vi har 0,005 gange med. Og så var det den røde herovre. 14,7. Og så er vi faktisk ved at være i mål med værdierne. Så skal vi lige tage højde for, for enhederne bagefter. Men lad nu det lige være i første omgang. Så kan vi taste det her ind i Mathematica og se, jamen, hvad kommer det egentlig ud af det. Mathematica var her. Så lad os se, om vi kan få taste det her ind på så nogenlunde praktisk måde. Så vi kan prøve at lave sådan en values, der siger, jamen A er... Nej, nu gider vi ikke bruge A. Vi kan lige skal bruge nogle ting, der giver mening. Så har jeg usikkerheden på V i UV, 0,4, og vi har koncentrationen, det bliver så den her CC, og vi har usikkerheden på koncentrationen, der er den her størrelse. Så skulle jeg gerne have tastet de rigtige ting ind. Og det vi så mangler, det er at få regnet rigtigt, hvis man kan sige det sådan. Så vi har volumen, vi skal gange med koncentrationen. Det er det første regnestykke herover. Og så udover det, så har vi usikkerheden på volumen, vi skal gange med koncentrationen, plus usikkerheden på koncentrationen gange med volumen. Og så får vi de ting, vi egentlig er ude efter. Så nu har vi to tal her. Sådan der. Og det er så det, vi kan skrive op hernede. Så vi har en stofmængde på 1,47 plus minus, og så har vi 0,1135. Og så skal vi have styr på, jamen, hvad enheden af det her. Og enheden, som vi havde fat i før, det er noget med milliliter gange mol delt med liter, fordi det er enhederne heroppefra, vi kører sammen. Og så skal vi have regnet det her om til noget, vi kan forholde os til. Og
Der vil jeg rigtig gerne slippe af med milliliter eller liter, fordi de kan gå ud med hinanden. Så hvis jeg i stedet for liter hernede, der kan jeg sige, at 1 liter, det er lige med 1000 milliliter. Så kan jeg skrive 1000 milliliter hernede, og så kommer jeg lige et skridt videre. Så 1,47 plus minus. Så har jeg milliliter foroven gange mol delt med 1000 milliliter, og så går milliliter ud med milliliter, og så har jeg mol delt med 1000. Det er også det, man kan kende som millimol. Sådan der. Så nu har vi et resultat, der hedder, at vi har titreret med 1,7 eller 1,47 plus minus 0,1 millimol. Sådan der. Det må så være svaret på hele opgaven. Jeg tager kun to betydende cifre med her i usikkerheden, da det er en usikkerhed, og det giver ikke mening at arbejde med meget mere. Er vi i tvivl om det første cifre, så betyder det ikke særlig meget, hvad det næste cifre er, i hvor stor usikkerhed der er. Og to, det er sådan, det plejer at være et okay kompromis med at få så meget med som muligt, og lad være med at tage for mange detaljer med alligevel. Så hvis vi prøver at tjekke opgaven, så bliver der spurgt til, hvor mange mol saltsyre er der tilsat under titreringen. Vi har fundet en værdi i millimol, så det må være godt nok. Og vi har også angivet en usikkerhed på den. Så det var den opgave.